alle sammen. Sådan der, vi tager den lige igen. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal vi lave en produkter, vi fortryder, vi har købt. Og ja, fordi der er nogle ting, vi har fortrudt. Vi har sådan 4-5 ting eller sådan noget hver. Og nu vil vi bare vise. Og hvis der stikker sådan lidt græs op, så er det altså fordi, vi sidder udenfor, og vi kan rigtig godt få det. Vi vil godt have det. Men det kan vi ikke. Så ja, lad os egentlig bare. Ja, og jeg starter med den første ting, som jeg har. Og det er den her EOS. Ikke fordi jeg fortryder, at jeg har købt EOS, fordi at det er egentlig meget pænt, synes jeg. Jeg bruger den ikke sådan mega tit, den her. Men ja, grunden til, at jeg fortryder, at jeg har købt den, det er fordi, at der er så mange EOS, andre EOS, der dufter meget bedre end den her. Og jeg forstår ikke rigtig, hvorfor jeg lige købte den her. Men ja, den dufter fint nok og sådan, så det er sådan noget, jeg mega meget har fortrudt, men altså alligevel, der er jo alle mulige andre, så ja. Okay. Jeg fortryder også, at jeg har købt den her EOS. Og det er den orange. Jeg vil lige beskrive duften. Den lugter virkelig. Den lugter af de der, du tager om julen, så tager du sådan nogle ting ind i sådan en appelsin. Det dufter den af. Og det er ikke sådan god af dem. Og så dufter den også lidt appelsinskrald og sådan noget. Virkelig dårlig duft. Den er rigtig dårlig. Aldrig købt den. Og den vil vi bare tyre væk. Lagen. Nej. Næste ting, jeg har købt. Nej, jeg har købt. Jeg fortryder, at jeg har købt. Det er en tangle teaser, og mig og Emilie. Vi er meget enige, fordi altså, Emilie synes, den er virkelig god. Men jeg hader tangle teaser, fordi for det første, hvad er det nu, det koster? Sådan 160 eller sådan noget? Ikke normalt. Nej, i normalt så koster det omkring de 100 kroner. 90 kroner eller sådan noget i normalt. Men for det første, de rører overhovedet ikke mit hår ordentligt. Jo, lige nu gør det, fordi jeg allerede har glat hår, ikke? Men det gør den bare normalt ikke. Og i hvert fald ikke, når jeg har været i bad sådan noget. Den kan virkelig ikke rive sådan knuder ud, synes jeg. Og så mister jeg den hele tiden. Hele tiden. Og Emilie siger, det kan børsten jo ikke gøre for. Men det kan den jo godt. På. Det kan den jo godt. Nej, altså den kan jo ikke gøre for, at du smider den væk. Jo, fordi den er rigtig dårlig at holde dig på. Så ja. Den vil jeg godt bare tyre væk. Tænk til den her Nivea lip butter. Og den kan jeg... For det første, så er den rigtig svær at åbne. Den er rigtig svær at åbne for det første. Og for det andet, den dufter fint nok. Altså, det er ikke lige lugten, der er det værste. Men den smelter. Bliver den sådan helt ulækker, når man får den på læberne. Så er det blevet min tur igen, og ja, jeg har den her. Nej, kan du godt stoppe? Den her Matas Luxus Shampoo. Og det er fordi, det her den er helt normal shampoo. Sådan, den gør ikke noget for dit hår. Altså, det er bare, den vasker bare lige hurtigt dit hår, så er du færdig, og så lugter den også bare sådan. Der er ikke noget luksus ved den. Ikke særlig godt. Nej, der er ikke noget luksus ved den, og den er sådan pænt dyr. Hvad koster den? For sådan en der, jeg tror det koster. For sådan en her, og der er, hvor mange milliliter er der? Der er 250 milliliter. Jeg tror, den koster 100 kroner. Ja, og den lugter. Eller 75. Hallo. Ja, lad være med at købe den her. Så køb det på næsen. Også i shampoo eller sådan noget i stedet for, fordi det er meget bedre. Den næste ting, det er den her Matas øjenmakeup fjerner. Og den har jeg taget med i dag, fordi at den er sådan helt creme. Det svir mega meget her, når jeg bruger den. Og den er også helt creme, så væk med den. Og den svir virkelig meget, når du får den virkelig nemt i øjnene. Og der kommer virkelig meget ud af den der, og det er bare ikke godt, når det er sådan creme i. Prøv at se her. Nu tager jeg lidt noget på fingrene. Nej, prøv lige at tage det lidt på græsset. Prøv at se. Nej. Du skal bare gå sådan her, og så rører der en helt lille her. Der kommer også rigtig meget ud, bare når man trykker et lille tryk. Så. Og den svir utrolig meget, og så har den ingen duft overhovedet. Så det er nok også, fordi den er uden parfume. Det er altså. Det er lige meget. Ja, hvad koster den?
Det ved jeg ikke. Okay, den næste ting, og den sidste ting, som jeg har, det er den her Vaseline Intensive Car. Det er en håndcreme. Den dufter faktisk fint nok. Altså, den dufter så meget af morcreme. Ej, Lærke, ikke ude på græsset. Sådan der. Men i hvert fald, den, jeg bruger bare aldrig håndcreme, så den koster sådan... Den koster 30 kroner, så det er ikke mega galt, men alligevel. Jeg bruger aldrig. Hallo Emil, du bliver nødt til at skynde dig, fordi der er snart ikke mere batteri på vores Canon 600D-kamera. Fordi det er det, vi filmer med. Og den næste ting, det er noget på den her Matas fodserie. Det er nemlig Matas fodbalsam. Hvad fanden skal man bruge en fodbalsam til? Undskyld mig. Det var alt for den her video. Vi håber rigtig meget, at I kunne lide den, og måske synes, den var lidt sjov. Og ja, vi ses egentlig bare i vores næste video, og vi tænker på at lave et make-up tutorial i dag, så ja. Det er ikke så tit, vi er sammen, så når vi er sammen. Så må vi lave mange videoer. Til YouTube. Ja, i hvert fald. Hej hej.